into my world. Won't you come on in? Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. I dag har jeg fået besøg af hele to personer. Den ene er skuespillerinde, og den anden han er arrangør af forskellige eventserie Randersområdet. Skuespillerinde, hun hedder Ingvild Dejla Centropia, og arrangøren han hedder Benny Ray. Velkommen til. Tak. Tusind tak. Dejligt at se jer begge to, og I har jo tilbragt en del tid sammen her. Hvordan har det været at være sammen med Benny Ray her de her dage i Randers? Ja, det har været veldig, veldig hyggelig. Fra dag én så har det været veldig fint at være i Danmark og være i Randers og være med i Bennys arrangement. Har du nogen forbehold inden at du sagde ja til at tage til Danmark? Nej, egentlig ikke. Jeg blev anbefalt Benny fra en fælles ven, Femi Taylor, som er kendt fra Star Wars Return of the Jedi. Og hvis hun anbefaler nogen, så stolte jeg på hende. Og når hun anbefalte Benny, så der var det ikke noget tvivl fra min side. Så du skal lige have fat i Femi Taylor bagefter og tale et alvorsord med hende nu. Og Benny Ray, hvad fik dig til at skulle lave endnu et arrangement? For du laver mange arrangementer her i Randers. Du har din store ude i Arena Randers, og så har du en lille i Randers Realhallen, idrætshallen derude. Og så valgte du så Memphis Mansion denne her gang. Hvorfor skulle vi have et tredje arrangement? Jamen, jeg synes gerne, at jeg vil have lov til at vise nogle af mine egne Star Wars samleobjekter frem. Og sidste år lavede jeg et lille arrangement ude på Memphis Mansion, også hvor jeg havde nogle af mine ting med. Og så i år fik jeg mulighed for at fylde det store lokale ovenpå uden på Memphis Mansion og vise alle mine samleobjekter frem. Og det er jo så mine Star Wars-figurer, min originale samling af Star Wars-figurer fra dengang jeg var barn, som jeg så har fået samlet lidt mere ind til, så det nu er en komplet samling af Star Wars-figurer, som strækker sig fra 1977 til de sidste produktionsår i 1985. Så det var alle mine Star Wars-figurer, der var på udstilling sammen med rumskibe og nogle forskellige andre sjove ting derude. Så det var en unik mulighed. Memphis Mansion er et fantastisk sted og har nogle gode rammer, så det sprang jeg selvfølgelig straks på at kunne lave en udstilling derude. Og jeg kunne se, at der var også nogle Jedi-ridder, hedder de vel, der rendte rundt derude i fuld figur i hvert fald. Så det var ikke et helt lille arrangement. Nej, det var det ikke. Vi havde besøg af nogle Jedi og Stormtropper også, der kom og skabte lidt stemning derude, og så havde vi selvfølgelig Ingvild på besøg, som er ret stor trækplaster og helt fantastisk at få hende til Danmark første gang. Og lad os tage den først, for seerne sidder derude og tænker, okay, hvor har vi set Ingvild henad før, og hvorfor er du et trækplaster her hos Benny Ray? Vel, min kobling til Star Wars er Rogue One, som kom ut i 2016, og der spiller jeg den unge Princess Leia, som vi så henne like før den første filmen, A New Hope, begynner. Your Highness, the transmission we received. What is it they've sent us? Hope. Så det var sånn jeg ble med og er her i dag. Og hvordan kom du på, at det lige var Ingvild, du skulle have fat på? Altså, der har været mange skuespillere igennem Star Wars igennem alle årene. Både dem fra de første film, og så selvfølgelig de nye skuespillere. Jamen, indtil videre, så på min Star Wars-messer, der har vi fokuseret på at have nogle af de gamle skuespillere med, som har spillet med i originaltrilogien. Men jeg synes, det kunne være rigtig spændende at få nogen på plakaten også, som har været med i de nye film. Og Rogue One er et mesterværk af en film, og en af mine egne personlige favoritter. Og Ingvild spillede jo den ikoniske rolle som prinsesse Leia, som er en figur, som alle kender og alle elsker. Og der er selvfølgelig også en masse interessant omkring den rolle, i og med, at det var sådan en... Man kan sige, at det der med, at hun lagde krop til rollen, men egentlig havde det der digitale ansigt lagt på, er også en interessant proces, man kan snakke om. Og det skal vi snakke om. Det skal vi nemlig også snakke om, ja. Men altså, det var så for mig, så havde jeg hørt om hende også, at hun er en fantastisk dejlig person, som er imødekommende over for fansene. Og det er meget vigtigt for mig også, at de personer, der kommer her til Randers, er nogen, der gerne vil interagere med fans og tale med fansene også. Fordi når man kommer og gerne vil have en autograf, så vil man selvfølgelig også gerne lige have en ekstra lille bid historie med sig, når man går derfra. Så det var det oplagte valg.
Og var det svært at få fat på Ingvild? Jeg går ikke ud fra, at du står i telefonbogen. Nej, det var det ikke. Altså, som sagt, så har vi en fælles bekendt femitaler, som har været i Randers et par gange, så hun sagde også, at det var en god mulighed, og så kom vi til at snakke lidt sammen. Jeg tror faktisk, det er 2 år siden, at vi begyndte at snakke lidt sammen, om det var en mulighed at komme til Randers til en af messerne eller lave et eller andet samarbejde. Så vi har arbejdet på det i et par år, men så lykkedes det endelig nu. Og lad os lige få femitaler på plads. Nu har vi talt om hende på gange. Hun har også medvirket her i mit program jo for en del år siden. Hvad er det nu, hun lavede i Star Wars? Hun spillede Ula i Return of the Jedi, som er en af Jabba the Hutt's dansere, der lider en forfærdelig skæbne. Hun bliver kastet ned til Rancor og bliver spist af den. Ja, det er noget af en skæbne. Men omvendt har det været en god skæbne for hende, for hun har kunnet beskæftige sig med at tage rundt i hele verden faktisk siden. Ikke? Lige præcis, ja. Var du selv Star Wars-fan, inden at du sagde ja til at spille den her rolle? Ja, faktisk. Det var jeg. Jeg kan ikke huske første gang jeg så Star Wars, for jeg var så liten. Og min eldre bror, det var han som introduserte mig gradvis. Så jeg husker at jeg ikke fik lov til at se alt, siden jeg var så liten. Så han sa, nå må du lukke inn, nå må du holde for. Og så etter hvert så kunne jeg se mer og mer, og så hele filmene. Så vi hadde de 3 gamle filmene på VHS. Og vi så dem igjen og igjen, til de ble slitt ut. Du kan alltid sælge dem til Benny Ray bagefter. Ja. Han køber hvad som helst, bare det autentiske. Ja. Så du har altså kendt til Star Wars allerede som barn? Ja, det var, jeg tror jeg faktisk kledde mig op som prinsesse Leia nogle gange for utklædning, karneval på skolen. Og, så det var liksom en del av fantasiverdenen. Jeg var ikke så interessert i det som kom efter, men jeg har sett selvfølgelig og fulgt med, men det var ja, de 3 første filmene satte spor. Men hvad er det, der gør, at en ung pige som dig kan se noget som helst i Star Wars? hvad er det filmene kan? Jeg tror, Star Wars er en slags moderne mytologi, som har veldig mye inspiration fra mytologi, som har fulgt menneskene alltid. Det er en veldig klassisk historie, men fordi den er banebrytende med både teknologien og at det er i en annen setting, at det er i en annen galakse, så den nye innpakningen gjør at det blir en god blanding av hva som er kjent og hva som er ukjent. Og det er det som tror jeg skaper den veldig dynamiske stemningen og ja, en troverdig verden, selv om den er utrolig. Så det, ja, det er fantastisk hva George Lucas har gjort for populærkulturen og for så mange. Ja, så det er flott å kunne være med i det universet. Det er det. Og fortæl mig, hvordan gik det til, at du fik den her rolle? Ja, så det var, mens jeg bodde i England, så havde jeg en agent i London. Og jeg husker, hun ringte mig en dag, mens jeg var på musikvideoinnspilling i Belfast i Nordirland, og sa at det var en vigtig audition, som havde kommet. Og jeg skulle egentlig tilbage til Norge på bryllup. Men og tænkte, må jeg afbestille alt det der? Men hun sagde, nej, jeg tror dette er noget stort, men vi vidste ikke, hvad det var. Og så gik det da 3 runder med audition, og sidste runde fik jeg vite, at det var Star Wars. Og jeg tror, det var bra, at jeg ikke vidste, at det var Star Wars før lidt senere i processen, for jeg havde været alt for nervøs til at kunne prestere godt. Men jeg tænkte, nu må jeg tage mig sammen. Dette er en kæmpe chance. Og jeg havde en helg, en weekend, at forberede mig på. Og auditionen var at etterligne prinsesse Leia i 2 kjente klipp fra A New Hope. Og så havde jeg da audition med Darth Vader på Pinewood Studios. Så ventet jeg en uke. Så ringte de og sagde, at de havde valgt mig. Hvornår får du at vide, at det drejer sig om denne her rolle? Altså, er det noget, din agent fortæller dig fra starten af, at det er rollen som prinsesse Leia, du skal spille? Ja, de fortalte fra hvad skal jeg sige, 3. audition, at det var prinsesse Leia, og det var Rogue One. Det var, men det var alt, jeg vidste. Ja. Og du får så rollen.
Og så får du vel et manuskript, eller får du kun den del af manuskriptet, der vedrører de ting, du skal. Ja, det er veldig hemmelig. Både Marvel og Disney og Lucasfilm, der får du bare vite det du absolutt trenger å vite. Så jeg visste ikke noe rundt hva resten av filmen ville handle om. Bare min del. Og du fik så at vide, hvilken mode du skulle være i, når nu at du skulle spille rollen formodentlig også. En baggrundsviden for, at der er lige sket sådan og sådan, og derfor så skal du agere sådan. Eller hvordan fungerer det? Ja, de gav mig lidt kontekst. Jeg vidste, at det var helt mot slutten af filmen, at det var bindeleddet mellem Rogue One og A New Hope. Og at det var henne i den ikoniske kjolen. Men utenom det, så var det ikke så mye de kunne si. Og selve innspillingen av de her scener her, hvor lang tid måtte du sette av til å innspille, og hvor foregikk det? Foregikk det i LA, eller? Ja, det foregikk flere steder. Det var alt med kostyme og hår ble gjort i England, som jo tok tid. Jeg måtte farge hår, og jeg hadde veldig langt helt ned hit for å ha nok hår til de kanelsnurrene. og så ble alt det tekniske gjort i Los Angeles og San Francisco på Industrial Light and Magic i Lucasfilm. Og det var faktisk det som tok mest tid, å gjøre såkalt light stage photography, hvor de tar bilde av de 360 mange, mange kameraer som tar bilde samtidig. Så meg og Guy Henry, han som spiller den gamle Peter Cushing, ja, Grand Moff Tarkin. Vi gjorde samme prosess sammen da, i San Francisco og LA. Og så selve innspillingen, det var kun en dag i Pinewood Studios i London. Og hva gjør man egentlig når du nu skal ha et annet ansikt på i forbindelse med at det endres noen ting? Får du en maske på som så er grøn, eller hvordan legger man det her ansikt inn? Ja, det gjøres på litt forskjellige vis. I min situasjon så var det at de tegnet prikker over hele fjeset, og så lager de en digital maske utifra de bildene de tar i den light stage. Og da kan de bygge opp hele ansiktet mitt digitalt, og da er det enklere å så overføre gamle bilder og video fra Carrie Fisher, fra den første filmen, og blande det med mitt ansikt på noe sett. Det er der jeg ikke helt vet hvordan de får det til. Men det er jo imponerende, altså, også at de netop får det til å se moderne ut, fordi da man opptog de gamle avsnitt, det er tross alt riktig mange år siden, ikke? Ja, og der er sket en del med filmen siden. Mm. At man er i stand til å gjøre det i dag, er jo fantastisk. Ja. Og du laver så din del av rollen, og så tar du hjem igjen og er formodentlig i gang med alle mulige andre ting, som vi skal snakke om i et annet program. Okay. Og så er det en ting, du ikke har tatt høyde for. Det er alle de der skøre Star Wars-fans. At du lige pludselig skal kontaktes for å komme ut til convention, som det her Benny Ray han har. Hadde du overhovedet regnet med det? For det er jo ikke det, der sker med andre film. Der kan man spille en stor rolle i en annen film, og der er ikke riktig noen conventions efterfølgende. Nei, det er sant. Det var noe jeg ikke hadde regnet med. Jeg husker helt i starten da filmen hadde kommet ut, og så begynte det å komme inn tilbud om conventions. Jeg hadde hørt om Comic-Cons, og jeg er veldig interessert i sci-fi og fantasy generelt, ikke bare Star Wars. Men jeg hadde aldri vært på en sånn type messe før, så det tok litt tid før jeg skjønte hva det gikk ut på og hvordan hele denne verden fungerer. Så det var jo en læringskurve, det å møte fans og at folk ville ha min underskrift. Det var fortsatt nå så synes jeg det er litt merkelig. Ja, vil du ha den? Ja, ok. Så det har vært en enorm, fantastisk bonus at det har muliggjort å kunne reise rundt i hele verden og møte så mange hyggelige mennesker og være med på så mye gøy. Akkurat som her i går, at vi var på et Memphis mansion. Det er jo noe jeg aldri hadde trodd. Så det fører en inn i en del usette, uante situasjoner. Og ja, så det er veldig, veldig hyggelig. Og det er jo en helt annen side av det å være skuespiller.
normalt at være skuespiller, ja, så arbejder man med sine kollegaer, instruktørerne, kamerafolk osv. Men det der med at være i direkte kontakt med publikum, det har man jo heller ikke helt på samme måde på teater. Der er trods alt en lille smule afstand, folk kan grine og græde undervejs. Var det noget, du skulle overvinde? Nej, altså, det var... Jeg synes det har vært veldig fint å kunne ha så direkte kontakt med folk. Jeg føler jeg lærer noe med hver interaksjon. Jeg vet ikke hvem det var som sa det, men jeg har hørt det at alle vet noe du ikke vet. Så du har noe å lære fra alle, og det kan være veldig givende. Så selv om det... Jeg er jo ikke så, hva skal jeg si, nerd som, eller geek som noen av de jeg møter, og de vet mye mer enn meg, men vi kan alltid ha, hva skal jeg si, ta lærdom fra hverandre og også bli kjent med ulike kulturer og ulike innfallsvinkler til Star Wars, for det er veldig mange måter man kan være Star Wars-fan på. Noen liker godt å samle, andre er bare interessert i filmene, så det, nei, det er flott å bare se mangfoldet, synes jeg. Og jeg må hellere skynde mig at sige det ud til kameraet, at det med skøre Star Wars-fan, det mente jeg jo ikke. Det var kærligt ment selvfølgelig. Meget positivt, inden jeg begynder at få en masse ting. Og Benny Ray, med det på plads, så er du en af de her dejlige skøre Star Wars-fans. Kan du mærke, at interessen for det også er blevet større, kvæg at de nye film er begyndt at komme på markedet? For eksempel den her fra 2016? Ja, det er helt klart. Efter Disney de overtog filmen og begyndte igen med episode 7, så har der været en enorm stigning i interessen omkring Star Wars og hele Star Wars-universet. Det har aldrig lagt dødt på nogen måde, fordi der har altid været fankultur omkring det. Der har været messer i andre lande også, og der har været masser af bøger og computerspil og fangrupper rundt omkring. Men altså med de nye film, der har mange nye fået øjnene op for Star Wars. Børn også, så nu er det endnu flere generationer, der bliver ramt af den her Star Wars-feber. Hvor måske før i tiden så var det sådan nogle som mig i min alder, men nu er der jo masser af tegnefilm fra Disney også. Så det vil sige, at de små børn kommer også med på Star Wars-bølgen, så det er to eller nogle gange tre generationer, som kommer på min messe og nyder det her Star Wars-univers sammen. Mm. Og når du så laver de her arrangementer rundt omkring, det kunne du ikke lave med andre skuespillere. Vi var lidt inde på det før, altså. Selvom du har spillet større roller i andre film, så er interessen ikke den samme, for man har spillet med i en actionfilm eller... Avengers for eksempel, som du også har spillet med i? Nej, altså den helt store interesse, det er omkring Star Wars, fordi det er et helt fantastisk og et unikt univers, som ingen vil igen fortælle, så er det jo sat sammen af forskellige mytologier og har skabt sin egen mytologi ud af det. Så det er noget, alle folk de kan genkende til at have et forhold til. Jeg tror, at rigtig mange kan identificere sig med de personer, man møder i Star Wars også. Så det gør også rigtig meget ved. Men jo, det er noget helt unikt Star Wars og har helt sit eget univers. Mm. Og det er jo nærmest blevet en familie for dig, Benny Ray. Altså, måske lever de kun inde i filmens verden, så at sige. Men omvendt, så er det jo faktisk en stor del af dit daglige liv. Hvor meget tid bruger du på det her Star Wars-univers til dagligt? Det kan jeg slet ikke måle. Altså, jeg bruger rigtig meget tid, hvor jeg har selvfølgelig et andet job også, og laver nogle andre ting med både dans og biograf og sådan nogle ting. Men jeg går rigtig meget op i Star Wars. Altså, jeg nyder det. Jeg nyder at se filmene. For mig der er filmene det vigtigste og nummer et, og sidde og nyde de film, fordi de er rigtig gode film. Også selvom man ikke er Star Wars-fan, så tror jeg stadigvæk, man vil synes, at det er gode film. Så har jeg selvfølgelig også min samling af figurer, som jeg også går meget op i, som jeg synes er fed at have, og som har de der barndomsminder og affektionsværdi, så det er også en stor del af det. Men jeg tænker meget på, hvordan jeg kan lave nogle forskellige arrangementer omkring det her Star Wars-univers. Og det startede så med de små messer, der så blev til den store Sci-Fi Con-messe. Hvor mange mennesker vil du tro, der har været her i dag indtil videre? Jeg vil gætte på, at der har været 5.000 mennesker, men i virkeligheden har jeg slet ingen anelse. Men altså, jeg står her på øverste etage og kan kigge ud over havet af mennesker, så det kan være 3.000, det kan også være 7.000, jeg har ingen anelse. Der er i hvert fald rigtig mange mennesker, og de smiler alle sammen over hele Femøerne og ser glade ud, så det er helt fantastisk. Altså, hvis jeg skal udpege en ting, så er det simpelthen bare stemningen hernede, og så se, hvor mange mennesker, der er kommet hernede. Altså, det er jo over al forventning. Jeg er bare glad for, at der er rigtig mange mennesker, der er kommet forbi
min stand heroppe på toppen og lige sagt hej og sagt, at det er mega fedt, og de glæder sig til næste år og synes, at det er vildt, der kommer så mange mennesker. Så bare det, at hele Randers glæder sig over det her Star Wars-fænomen, synes jeg er absolut det bedste. Og jeg har nogle mindre legetøjsmesser også, og nu er det så blevet til udstilling også ude på Memphis Mansion, og også udstillet inde på museumet inde i byen også, så det er flere ting, det bringer med sig. Jeg tænker selvfølgelig meget over det. Jeg bruger lang tid på at arrangere de her ting, og kontakte folk, og skal finde ud af at få tingene til at falde i hak, så vi får en god messe til næste år igen, hvor ingen vil selvfølgelig vender tilbage igen i 2020, kan jeg godt afsløre. Og det er i april måned? Det er i april, ja, lige præcis. Og jeg tænker jo bare, Benny Ray, når det nu er, at du har kontakt til Ingvild, du har kontakt til Femi Taylor og mange af de andre skuespillere. Hvorfor bruge tid på at lave de små messer? Hvorfor ikke bare udvide og så lave en stor messe i Norge, eller en stor messe i Sverige, og så en stor messe i Danmark? Ja, det kunne være rigtig fedt. Der findes allerede messer i andre lande. Sverige har en meget stor messe i forvejen, og Tyskland, der er meget store etablerede messer, der har kørt i både 10 og 15 år, så jeg tror ikke lige, det er det marked, jeg skal gå ind på, men... Du nævnte ikke Norge her. Nej, jeg nævnte ikke Norge, nej. Jeg tror, der er store messer i Norge også. Er det ikke rigtigt? Ja, jeg tror, om jeg skulle rangere, så tror jeg, at Sverige har flest, som kanskje Danmark, så Norge. Jeg tror, vi ligger lengst bak, forløpig. Ja. Har du også været til nogle af de messer, Ingvild? Om jeg har vært mest i Norge? Andre Star Wars-messer end lige Benny Reyes her. Om jeg har vært i andre i Skandinavia. Og skrive autografer og sånne. Ja, jeg har vært i Sverige 2 ganger, og en gang, nei, 2 ganger i Norge også. Og så nå første gang i Danmark. Ja. Mm. Tar du også andre steder i verden med ja, messene? Ja, det har vært flest andre steder, mye i USA, rundt omkring på kontinentet, Tyskland, Frankrike, Spania, Nederland, Belgia, overalt, og også litt i Sør-Amerika, Brasil, Chile, Mexico, ja, mange plasser. Men det er gøy å se at Star Wars-fans er på en måte det samme overalt. Det er en stor familie, et stor community som har sine ulike ja, kulturelle, hva skal jeg si, farget av kultur, men samtidig også veldig lik. Det er alltid en Darth Vader, alltid en Stormtrooper, så man føler seg veldig hjemme hvor enn man reiser, og det er veldig hyggelig. Jeg har et spørgsmål til dig, Benny Ray, som jeg tænkte på, da jeg sad og så der er rollen her som prinsesse Leia. Kunne man ikke blot, du minder jo ekstremt meget om hende i forvejen, i stedet for at have sat hendes ansigt på, kunne man ikke bare have filmet, så det bare var dig, man så i rollen? Jo. Benny Ray. Ja, altså, er det Star Wars-fans, der sådan er lidt konservativ og siger, at det skal helst ligne, hvordan det så ud for 40 år siden? Ja, jeg tror faktisk, det er filmskaberne, der har fundet på det. Altså, for mig ville det være fint nok, altså... Man ser prinsesse Leia til sidst i filmen, hvis man blot havde set hende fra ryggen af eller lidt fra siden, det havde været ganske fint. Jeg tror også godt, at Ingvild kunne have spillet rollen uden at have lavet digital ansigt ovenpå. Altså, det synes jeg ville være helt fint. Altså, man ved jo godt, at det ikke er den, at prinsesse Leia ser jo ikke sådan ud den dag. Carrie Fisher så ikke sådan ud på det tidspunkt. Jo. Så jeg synes, det ville være fint at have skiftet ud med en anden skuespiller. Det samme med Tarkins rolle, hvor det også er en anden person, de har lagt digital ansigt på. Ham kunne de også godt have brugt, synes jeg. Altså, det ville ikke have, for mig ville det ikke have ødelagt noget, fordi man ved jo godt, hvem det er, man sidder og ser på. Når man ser frisyren og kjolen, så er der ingen tvivl. Og jeg synes også, Ingvild ligner prinsesse Leia ret godt. Så jeg håber da, at ligesom man har lavet en Han Solo spin-off med Han Solo som ung, at man kunne finde på at lave en prinsesse Leia-film i fremtiden, som Ingvild kunne være med i. Det synes jeg ville være helt fantastisk. Og så behøver de ikke det pjat med ansigtet, vel? Nej, overhovedet ikke. Altså, nu har jeg kan jo godt lide James Bond, og jeg har altså vendet mig til, at James Bond, han har altså set forskellig ud fra år til år, alt afhængig af hvilken skuespiller, der har spillet rollen. Og det bør vel være det samme i Star Wars. Det kunne det sagtens være. Ja. Jeg er helt enig. Vil du være parat, hvis de ringede igen og spurgte, om du så ville spille rollen i en... spin-off? Ja, det hadde vært, hva skal jeg si, an offer you cannot refuse. Men det kommer også selvfølgelig an på hva familien til Carrie Fisher føler og tenker rundt dette. Om de tenker at det hadde vært en fin måte å minne henne på og karakteren, så hadde jeg sagt ja. Men jeg vil tro at Disney hadde og Lucasfilm hadde klarert det med familien først, før de eventuelt begynte å lete etter en skuespiller. Meg bekendt.
som jeg lige kender til det, så ejer skuespilleren jo ikke den rolle. Det er jo trods alt filmselskabet. Ja, og familien kan vel ikke rigtig sige noget til det. Altså, så skulle vi have stoppet James Bond-filmen med Sean Connery, og så skulle Roger Moore og alle de andre aldrig have haft en chance. Vel? Ja, altså, det er et godt point. Der ejer man jo ikke rollen, og det vil sige, at man kan jo vælge at... Det er jo en figur. Ja, mange skuespillere vælger også selv at sige nej. Man ved jo ikke, hvordan tingene kunne have været i Carrie Fisher, hvis det var, at man havde valgt at fortsætte dengang. Hmm. Hun kunne nok være kommet dertil, hvor hun havde sagt, ej, nu har jeg spillet med i 6 Star Wars-film. Det må være nok. Jeg tror, jeg skal prøve kræfter med noget nyt. Det sker jo tit for skuespillere, og så ville det måske have været tunge for dem dengang at have fundet en anden rolle. Ja. Ja, det er sant. Det er en god sammenligning med James Bond, at det er mer som en titel, akkurat som man har før i tiden, og fortsatt konger og dronninger som inntar rollen som kong og dronning, men rollen er der uavhengig av hvem som bærer den nå. Så det er et godt poeng. Det er kanskje det som vi må endre på i Star Wars, at det er de gir mantelen videre, stafettpinn videre. Vi har sett det med Han Solo, den nye skuespiller, gør det jo riktig godt i Han Solo, og der er kommet en ny inn, der spiller Darth Vader, og en ny inn, der spiller Chewbacca, så rollerne blir givet videre, så det er jo en naturlig overgang, der kommer. Og jeg er helt sikker på, at Harrison Ford ikke er blevet spurgt, hvad han sagde til det. Om han kunne godkende det. Så sådan er det. Det kunne være en glimrende mulighed i hvert fald. Men der er ikke lige noget andet på papiret om, at du skal spille med i flere Star Wars-film på nuværende tidspunkt. Vel, hvis det stod der, så kunne jeg ikke sige det. Men... Så skulle du skyde os bagefter. Men personligt så hadde det vært gøy. Det hadde vært veldig fint å kunne være med videre. Det hadde det vært. Og hvis man kigger på Femi Taylor, ja, så kan du faktisk lave en levevej ud af det resten af livet, hvis ikke du ønsker at spille andre roller. Ja. Ja, det er utroligt. Det er flot at se, at Star Wars-universet går videre, og at det fortsat er fans. Og, ja, som du siger, efter at Disney tog over, så har det jo vokst. Universet har æset ud og blitt mere mangfoldig, så det er flot. Ja, det er rigtig godt. Og Benny Ray, du har i hvert fald fundet ud af, hvad du skal lave de næste mange år. Det er at lave de her Star Wars-messer. Inden vi slutter helt i dag, så kan jeg godt tænke mig at høre, om du har fået nogle navne på plads her til april, ud over at du lige har fortalt, at Ingvild skal være med. Jamen det har vi. Vi har Ingvild på næste år, og så har vi også Brian Muir, manden, der har lavet Darth Vader's maske. Han kommer også og fortæller om, hvad det har været for et projekt at lave dengang. Det var jo noget, der blev noget helt fantastisk, og en ikonisk maske, som alle kan genkende, selvom de ikke kender Star Wars, så det er jo helt fantastisk, hvad han har lavet. Så vender Sven Ole Thorsen tilbage, den stærke mand fra Hollywood. Som også har spillet med i Star Wars. Han har ikke været med i Star Wars, men han har været med i Gladiator, og så har han spillet med i Captain Power, som var en fantastisk kult science fiction tv-serie fra 80'erne også. Så du vil stadig udvide lidt til andre film? Ja, det vil vi gerne. Vi vil gerne have lidt andre med os. Og så har vi Bill Hargraves med, som spillede en robot IG-88, som er den sidste af dusørjerne, som vi mangler på plakaterne, de er jo utrolig populære, de her dusørjerne, så dem skal vi lige have med alle sammen også. Og så har vi et navn mere, som jeg ikke kan afsløre lige nu. Det er garanteret Harrison Ford, har jeg ret? Det siger jeg ikke noget om. Nu kan der svære spekulation, om det skulle være sådan. Men det kunne da være et scoop uden lige, men helt sikkert også noget, der vil koste lidt penge for med. Så vi skal lige have 10.000 mere ind i hvert fald. Ja, 10.000, det tror jeg, det er. Der skal en del mere til. Men vi håber på at få et stort Star Wars navn på derudover, og ellers så har vi også nogle andre skuespillere inden for science fiction og gyser-genren, som vi godt kunne tænke os at få til Randers også. Fordi vi vil gerne udvide med lidt forskellige ting. Star Wars er selvfølgelig kernen i sci-fi-kornen, men vi vil gerne have alt muligt andet med. Altså alt inden for fanfiction og science fiction og gyserfilm og rollespil. Og vi får måske også et par forfattere på igen. Vi havde Ian Livingstone på sidste gang, som er manden bag Svær Trolddom-bøgerne. Manden, der opfandt Lara Croft-figuren også. Det var en stor succes at have ham. Han var rigtig glad for at være her. Der var mange fans hen ved ham også, så det var rigtig fedt. Så lidt forfattere og sådan noget, tegnere får vi nok også blandet ind i det. Ja, fordi man kan sige, du siger det selv her, der er jo tegnfilm på Star Wars. Der findes sikkert nogle instruktører eller andre, der kunne være interessante at få ind. Eller tegnserierne inden for Star Wars. Men det bliver spændende at se. Vi glæder os til SciFiCon i april, hvor vi kan møde Ingvild igen i hvert fald. Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I kom forbi og fortalte lidt omkring jeres messe her i Randers, og det at være med i Star Wars. Veldig hyggeligt at være her. Tusind tak. Og dermed kommer frem til vejs ende af Welcome to My World i denne her uge. Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I valgte at kigge med, og jeg håber at se jer alle sammen tilbage igen i næste uge. Welcome to my world.
Won't you